Hej alle sammen. Jeg vil gerne svare på nogle spørgsmål, der hedder 25 spørgsmål. Første spørgsmål. Har du dyr? Ja, jeg har en kat, der hedder Maisie. Og en hankat, der hedder Kåre. Nævn 3 ting, der er fysisk tæt på dig lige nu. Ja, det er min mobil. Jeg sidder faktisk med min mobil i hånden. Og så er mit fjernsyn tændt, den er også rigtig tæt på mig. Og min kat er også rigtig tæt på mig. Hvordan er vejret lige nu? Ja, solen den skinner lige i øjeblikket. Så rigtig godt vejr. I hvert fald et godt vejr at starte marts måned på. Har du kørekort? Hvis ja, har du nogensinde kørt galt? Jeg har kørekort, og det har jeg haft siden 2009. Og nej, jeg har aldrig kørt galt. Vi kørte galt, da jeg var lille. Det er sådan set det eneste gang, det er sket. Hvornår vågnede du den morgen? Jeg vågnede 6:30. Det er jo, selvom det er fredag, så skal man jo i skole. Hvornår var du sidst i bad? Jeg var i bad i går aftes. Hvad var den seneste film, du så? Den seneste film, jeg så? Det må være Harry Potter. Så. Hvad stod der i den sidste sms? Det er en sms fra min mor, hvor der står lækker, fordi jeg fortalte hende, at hele tirsdag de også var rykket til Holstebro. Og kan jeg lige finde spørgsmålene igen. Hvad er din ringetone? Det er Rasmus Seebach med Stakken falder, som jeg elsker at høre. Man har også nogle ringetoner, der er tilegnet til min mor og min far. Så den siger, your daddy's calling, når det er min far, der ringer, og mamma, når det er min mor, der ringer. Har du nogensinde været et andet land? Ja, jeg var i Tyskland, da jeg var mindre, fordi at vi skulle ned og købe billig solvand. Og så har jeg været i Norge på skiferie med skolen. Så var det sushi. Nej, jeg kan ikke fordrage rå fisk, så hvor køber du dine dagligvarer? Det er faktisk lidt forskelligt, fordi nogle af dem varer jeg godt kan lide. Dem kan jeg købe i Brugsen, men så er der også nogle varer, jeg er nødt til at købe i Rema, og nogle ting køber jeg faktisk, fordi det er billigt. Men det kommer rigtig an på prisen. Har du nogensinde taget sovepiller? Jeg har aldrig taget sovepiller. Jeg tror ikke engang, jeg har haft nogen i huset nogensinde. Mange søsken har du. Jeg har en storebror på 26. Har du en stationær eller en bærbar? Jeg har en lyserød bærbar. Hvor gammel vil du blive på din næste fødselsdag? Der vil jeg blive 23. Jeg vil blive gammel. Bruger du briller og kontaktlinser? Nej. Jeg er faktisk den eneste. Nej, ikke helt den eneste, men i hvert fald mig og min datter er det eneste, der ikke bruger briller, når man tænker på min far, min mor og min bror. Så. Farver du dit hår? Ja, lige nu er der stadig det røde skær i mit hår, så. Fortæl noget, du har planlagt for resten af dagen. At jeg skal se Disney Sjov. Godt nok er jeg 22, men jeg elsker simpelthen Disney Sjov. Det kan man altså ikke blive for gammel til. Hvornår var det sidste gang du græd? Det må nok være for et par dage siden. Fordi nogle gange kan jeg blive. Altså hvis jeg bare er træt. Generelt bare træt, så er jeg bare lyst til at græde. Hvad er dit yndlingspizzafyld? Mit yndlingspizzafyld, det er ost. Elsker ost. Foretrækker du hamburger eller cheeseburger? Jeg vil altid foretrække cheeseburger. Og skal det helst for McDonald's af, fordi her er sådan noget af verdens bedste ost. Hvad er dine øjenfarve? Jeg har blågrønne øjne. Hvad er din yndlingsfarve? Det er lyserød. Mit fjernsyn er lyserød, mit kamera er lyserød. Jeg har kunnet hjælpe med også toiletpapir, der er lyserødt. Så lyserød må generelt være min yndlingsfarve.
Kan du smage forskel imellem Pepsi og Coca-Cola? Ja, jeg synes ikke, at Pepsi er så god. Jeg foretrækker Coca-Cola. Og det var så de 25 spørgsmål. Og hvis I vil se flere film med mig, så må I gerne lige skrive ned i kommentarboksen. Og så husk at like filmen og tryk subscribe, hvis I vil følge mig. Ha' en god dag. Hej.